Go Mobile er en mobil PDA-version af Guide Online, der både kan benyttes til lageropfyldning, instrukser til operatør, validering af korrekt udførte processer med mere. For at sikre, at de rette komponenter er på rette lokationer i rette mængder i forhold til produktionsordrene, har BW Electronic udviklet et komplet lagerstyringsmodul til Guide Online. Det kalder vi Go Storage. Her demonstreres lageropfyldning med Go Storage ved hjælp af Go Mobile, der er specielt godt egnet til denne funktion. Hyldelokationen er identificeret ved stregkoder. Varenummer scannes og lokation angives samtidig med lampeindikation. Rød lampe registrerer fejlplacering. Grøn lampe er korrekt lokation. Fotocelle registrerer korrekt lagring. PDA styrer ligeledes lagermedarbejderen, således plukkelageret konstant modsvarer produktion af færdige komponenter.